Jamen altså, da vi startede det, jeg tror ikke, der var så mange, der vidste, da vi startede, faktisk. Jeg tror lige pludselig, så stod der 2 paller garn i garagen. Ja. Og så måtte vi sige til vores ene barn, jeg skal lige låne dit værelse. Han var heldigvis baby, så han var nok lidt ligeglad. Og så inddrejede vi det, og så tror jeg lige pludselig, så fik vi besøg, og så hvad har I gang i? Jamen, vi er gået i gang med det her garn. Nå, okay, jamen det lyder da spændende. Jeg tror ikke folk de tænkte, at det egentlig skulle blive til noget. Jeg tror også, jeg fløj jo som pilot, og det var ligesom det, jeg lavede. Det var min identitet på det tidspunkt. Vi har skabt et af Europas førende sortimenter inden for garn. Yarnliving, som i dag er vokset til omkring 40 ansatte, lidt afhængig af sæson, og sælger til hele verden, har 14 shops, og i samarbejde med Homerunner servicerer alle vores dejlige garnentusiaster verden rundt på daglig basis. Vi driver en virksomhed med en masse fantastiske medarbejdere, hvor vi er med til at hjælpe vores strikke- og hækleentusiaster i gang med deres næste kreative projekt. Det her opsving, der var under corona, det kunne nok ikke blive på den anden side af corona. Så det vi investerede meget i på mødet i 2021, det var i at gå rigtig meget til udlandet. Vi var lidt i udlandet før det også, men vi gik rigtig meget til udlandet der under corona og investerede det. Og det var i samarbejde med Homerunner, fik vi så etableret en masse fragtløsninger til udlandet, som gjorde, at vi kunne virkelig få fart. Når du snakker ind i det fællesskab, jeg synes, det er jo også det, vi synes er så fantastisk ved det her. Det er, at det kan give de fællesskaber ude, også bare de fysiske fællesskaber, at man mødes omkring strik eller hækling eller begge ting, både unge og gamle forskellige aldersgrupper, og har det fællesskab sammen omkring noget andet end sociale medier. Så det går, at man lægger det op bagefter, men at man mødes sammen og er sammen og snakker og er til stede. Når jeg får en eller anden idé i et kreativt projekt, så er det helst i går. Og det kan vi måske godt fornemme på nogle af de her garnkunder. Det var altså i går, garnet helst skulle komme. Ja. Så hvis vi kan sende med de her gode fragtløsninger, vi har igennem Homerunner, for eksempel til helt klokken 9 om aftenen, og kunden har det dagen efter eller om natten nærmest, så bliver de simpelthen så henrygte. Og det kan vi bare se, det gør, at man får sådan nogle livstidskunder, der sætter pris på det arbejde, vi laver. Det at gå globalt, der har Homerunner været utrolig medvirkende i forhold til, at vi har startet op i Finland. Jeg har ikke skulle tænke så meget over, hvad gør jeg lige med Finland? Jeg har bare sendt en mail eller taget en telefonopkald. Hvad så? Jeg er oppe i Homerunner, PRI mig, og hvem jeg lige har fået fat i på den dag. Vi skal til Finland. Jamen, vi har en løsning her. Eller, vi er faktisk lige i gang med noget. Det er som om, hver gang jeg ringer, så er det lige i gang med noget. Jamen, det passer godt. Så timingen er altid stemt. Jamen, vi har lige fået noget til Finland. Jamen, perfekt. Og sådan synes jeg faktisk, det er gået hver gang. Så hver gang vi har haft et nyt marked, så finder vi noget. Og det samme til USA. Jamen, det må vi lige finde ud af. Og så gik der ikke lang tid, så havde vi en USA-løsning også. Så på den måde er det gået slag og slag. Så jeg synes, vi har været gode til at hjælpe hinanden videre. Vi har også været lidt sent faktisk til at komme til Norge, men vi tøvede lidt med det. Ja. Men det gik jo simpelthen så nemt med Homerunner. Vores fremtidsmål lige nu er jo egentlig at beholde vores førende rolle, men egentlig blive bedre i de markeder, vi er, udvide vores sortiment og konsolidere virksomheden interne processer. Nu har vi været i gang i snart 10 år, det er vel 9 år nu. Så der er også en modningsproces af virksomheden, vi er i gang med lige nu.